Det, der bare er interessant, er, at den opstilling har ligesom stået her og mindet mig om Bergmann og hans køk også. At køkken var et stort problem for ham, fordi han var stadig kort som ind i helvede, og han blev ældre og ældre og ældre og ældre. Så vi måtte gå ud fra, at der har siddet en gammel Bergmann, og jeg vil meget gerne have, at du tager det her med i programmet, at der har siddet en gammel Bergmann og masturberet som en sindesyg ude på i hans kloster, af et, i hans fantastiske biblioteker, i hans hjemmebiografer, i midten af magten over det svenske kulturliv, har der siddet en gammel idiot og runkert som en sindesyg, fordi han selv har udtalt, at det er svårt at blive gammel og stadigvæk være lige kort. Og der kan jeg ikke forestille mig andet, end at han så har masturberet. Det kan, er det fuldstændig umuligt at forestille sig andet. Ikke? Men det er måske ikke noget, man vil lægge vægt på i en Bergmann-udsendelse, men Bergmann har sikkert lagt vægt på det, han har sikkert ventet. Muligvis har han haft en ganske lille sædblæger, det vil sige sædblåser, som gjorde, at han måtte, og så har han jo sikkert måtte vente i dagevis, for ligesom at opbygge tilstrækkeligt sæd, til at få en sædafgang, som han overhovedet kunne mærke, den stakkels gamle mand. Men han betyder sindssygt meget for mig. Det dumme svin.